de oplever jo alt. Sådan mener de oplever det, og udtrykker det. At tiden går, og tiden kommer. Hvis der var nogen, som bliver ældre, der vil have en fornemmelse af, at han går hurtigt, det går hurtigt. Ja, der var en præst eller for de 70 år, så er det også sådan, at et år er jo kun en 70-20 del af isen. Dengang man var 18 eller 20 år, så var det 20 del af 15 del, der føltes det helt anderledes. Det går så hurtigt nu. Og så måske en anden ting, som også hører til, men det behøver jo ikke bare være for ældrene, at den angst, som vi alle har, det er også en angst for den side af den fødsel, som vi alle vil eksistere, og som vi kalder fødsel. Er man blevet født, ja, så ved man, så skylder man også ved en fødsel. Og der er man jo bare for, at den fødsel betyder, at tiden ikke mere går, og at tiden ikke mere. Det er jo en angst, mennesken har haft igennem lang tid. Shakespeare har det stærkt udtryk for os, og jeg vil godt give mig brugte citater fra to af hans udtryk. Og Shakespeare som lige nu har sagt, god år, den materialistiske det er nogen, der vil tit for det ledige udsynlighed. Shakespeare kan udtrykke på noget, som egentlig er en temmelig dominerende opfattelse til den dag. Han har udtrykt det i Rambergs Macbeth på den måde, det er Macbeth selv, der udtrykker det budskabet om Lady Macbeth. I morgen, og i morgen, og i morgen, det vækster sig så småt fra dag til dag, indtil det sidste blad af en livsbog. Hver dag i går, har lyst så mange dårer på vej mod grafens død. Uden med dig ud, du kommer lyst til det. Livet er en skygge, der svæver. En stakkels skuespiller, der får en stor blød støj og spræk på scenen, og dem der på det. På det endte, fortalte for dig to, fug der tænker og hukker, som betyder ingen ting. Det er jo sændigt negativt, ligesom for. Han har vist det samme, en
kendt mand, der levede i senere Shakespeare, som levede i Danmark, han er min bror. Han tog en gang i livets udspil, der vi alle både skuespillere og tilskuere. Der får vi også et tilskuerperspektiv. Det er større. Martinus har i disse år givet udtryk for det samme som mit bror og udløbende bordsats. Men han har givet det et endnu større perspektiv. I det han i visse analyser bruger han også bruger til at og som sin bog kommer ind på, at vi i livets skuespil ikke alene er skuespillere og tilskuere, men vordende med instruktører og med forfattere af livets skuespil. Og det er det perspektiv, jeg gerne vil prøve at gennemføre i mit forfatter. Og så vil jeg gerne sige, som et
bliver egentlig et udtryk for en genial skabende kraft. Det bliver brugt som symbol på sin enkelhed. Og der er alle mennesker, blandt andet det, der fanger det, ønsket om livs og livs. Vi ser det her i den gamle billede af Bogdorfs. Vi ser de gamle kroner og gamle kvæler, der kommer her, og de kommer ind i kilden der i brønden, og så ser vi alle disse unge og dejlige kvinder, som kommer op her og modtager sig af deres ekstra. Altså, kraften til at det skal fortsætte, til at det ikke skal være ejerlommens destruktion og til indbyggelse, men at det ikke skal være i ungdom. Jeg går ved at sige, at du ikke viser det perspektiv, man har i vores tilværelse. Det fysiske perspektiv, men ikke i fysiske ungdom. Men det viser altså den trang, den ønske til livsfornyelse og livsfortsættelse, til at det hele ikke skal være, at tiden pludselig holder op med at gå og holder op med at komme. Vi har alle sammen en procentrekord. En procentrekord for kærlighed. Og jeg er altså opdelt i vores netop. Vi ser her en gammel præsentur fra Forte over 100 og Søren Kirkegård, som Københavns Center. Jeg har jo selv opdaget, den har også tjent. Vi kan se en mere moderne version af, hvor det samme princip den tegning ved det værste er påfyldt. At jeg er universets medie, der ingen har forberedt for. Det slutter mig rent logisk til det for os derude. Sådan er det dig, sådan er det mig, sådan er det for os alle sammen. Jamen, hvorfor er det sådan? Det er sådan, fordi vi alle sammen faktisk er det. Ja. Det hele er udenfor. Og der er ikke noget at sige til, at vi er simpelthen i opsattelse af dette minibus. Fordi i dette minibus er vores opbyggelse af livets forhold. Og ja, noget af det minibus er her i livet. Der måske lige fremme grunde. Men der er også meget, der er godt. Der er meget, der er bekærlighed, der er meget, der er skønt. Ja, men har jo nogen ekstra det for selvmord? Ja. Det gør vi, fordi selve den livssituation, de er i, kan vi holde. Det er ikke livet i træet. Men det er den specielle livssituation, de befinder sig i det træet. Og det prøver de så at udfordre sig. Hvis man kunne tilbyde den en helt, helt anden situation, så en selvmord vil opleve, at man ikke kan tage sin egen. At man godt kan fjerne den fysiske form, men det er livet. For som Martinus udtrykker det, livet er ikke noget, det har. Livet er noget, er. Det lever. Det er selve det evige, det er det, jeg er. Og det er ikke deres form. På symbolet her, ligesom at du husker, hvordan de inkarnerede den fysiske organisme, symboliserer det nu af systemet. Virkelig symboliserer det forsiden også der, hvor vi efterhånden mødes med centrum. Hygger os som verdens verdens potentiale. Og der udstråler en magi på det her sted. Og vi er også omgivet af en verden udenfor. Men vi føler altså, hvordan vi er afgrænset i denne organisme. Det er jeg, det er mig, og så har vi det. Og alt det, vi er omgivet af, det er jo ikke magi.
vi oplever i livet. Det er med til at bringe mellem energierne udefra og de energier, der er i os selv. Men hvad ellers egentlig er? Det er det, vi ikke lover om. Det har vi spørgsmålstegn. Og der er lige ikke noget om livets sammenhæng og livets lov. Så er det naturligt, at mennesket ikke har en stærk blind tro, baseret på en dogmatisk religion, den ene eller den anden, på at man er en dødelig. Og det er jo masser af mennesker, der er ikke har. Ja, så mener man, at når livet er slut, det fysiske liv, så er der ikke. Men vi har jo en grænland, hvor det andet videnskab er blevet parapsykologi. Og i den parapsykologi begynder man så småt at afsløre flere og flere ting om kræfter og stråler og livslov og udstråling og krafttæller. Så ligesom peger en anden vej. Samtidig med, at man også begyndt at interessere sig for døden på den måde, at visse psykiater og parapsykologer interesserer sig direkte for døden. Der har også i de hjemlige udlag stået en forsvandt artikel, hvor man har sammendrag af visse bøger, som moderne videnskabsmænd og læger har skrevet. Dels baseret på samtaler med mennesker, som faktisk næsten var døde, og ikke rettede lægerne, men det kan til lige igen. Og så hvad disse mennesker har fortalt om deres oplevelse i den stund i øjeblik, hvor man bruger det for det. Og det viser sig i den grad, hvordan der er mange beretninger, der har taget sig. Det er hvordan de der var i stand til at stå uden for det, de troede var det selv, nemlig den fysiske form. Og så den del på sengen eller på operationsbordet og udenfor, men løbte sig det udefra. Løbte de var ikke derfor. Og samtidig de følte, hvordan der var en verden af lys, der ventede på dem, og mange af dem fortæller om, hvordan der kom nogen og tog imod det. Lysende væsner eller nogen de kendte. Måske en far eller en mor eller en god ven eller en anden. Og mange af dem har også givet udtryk for, at den så som en god ven, så var det egentlig ikke hans ansigtstræk. De genkendte. Men de fornam hans væsen. De fornam hans godhed og hans kærlighed i hans udstråling. Så de er lige begændt. Der findes mange forskellige, men alligevel ens på sin måde, ens beregninger om sådan en oplevelse. Også fra læger og sygeplejersker og andre, som har set med dødsdrejer og hørt mange mennesker give udtryk for, at oplevelse er lige en død. Og det er sammenlignes med de mennesker, det er kaldt tilbagelig, som man siger, og ordet er mange af dem. Flest vil give udtryk for, at det var de egentlig ikke glade for. For det er alle om mig i støtten. Jamen, hvad er det udtryk for? Det er udtryk for en begyndende udvidelse af videnskaben, selvom det ikke kun er sin begyndelse. Til en forståelse af, at det vi ser der, absolut ikke er en viden, men kun en del, og derfor en mindre, ikke en klart. På næste symbol, der ser vi noget af sig, men der er også en vis til et større perspektiv. Og netop et perspektiv, som forklarer, hvorfor sådanne oplevelser, som jeg nævnte, har kunnet det sted. Vi ser også her, jeg bevidstheden indsluttet i en fysisk organisme, og en verden med energi omkring. Men så ser vi i øvrigt til nogle felter, som vi ikke tog på forrige. Og det var netop det, som Norge Rosso i sit foredrag. Og grunden af den var en
noget, der bevæger sig. I forhold til noget andet. Hvis vi ser en bold trille hen af bunden, ja, så ser vi godt, at vi ser bevæger. Vi ser bolden. Og vi ser, hvordan bolden bevæger sig i forhold til bunden. Og forhold til hvad er det, i forhold til noget andet, i forhold til omgivelser. Jamen, tænk nu på ordet klokkenhistorie. Det er også noget, jeg tænker, at vi ikke så væsentligt, når vi der kan læse titlen i titlen som forhold til ord. På ordet er der to historier, som det er før. Der er den lange historie, og hvis ikke der var to viser, ja, så kunne vi jo ikke aflægge, så kunne vi bare ikke lade det ikke. Ja, så kan der være nødt til at være til kort viser, når du var hurtigere. Tre bevægelser i forhold til den anden, det hjælper vi ikke, at vi kan aflægge noget. Aflægge det, vi kalder det. Det kan vi også på, fordi der på skiven står tal eller tal. Og det er jo i forhold til dem, at det betyder disse bevægelser. At vi kender klokken. Punktet, og også sagt, hvordan er det godt, at vi kom til. Hans rigtig. Jeg har et ord, som viste tiden for lidt af evigheden. Det tabte vi. Nu viser det kun egentlig. Ja. Men hvad er det hos konstruktionen egentlig? Ja, disse viser, de sidder jo i et fast punkt. Et bevægeligt punkt. Hvorfra de udgår? Bevægelsen udgår fra det faste punkt. Hvis man tænker sig en cirkel, der har vi også et fast punkt, når vi symboliserer med et krydser og prik. Og vi ved, at man har radius derfra, og fra radius kan man ud fra det samme punkt tegne ganske små eller større og større cirkel. Men det er jo netop baseret på radius, som går ud fra det fast punkt, og som kan bevæge sig i kredsen. Det er næsten symbolet på det levende væsen, nemlig det faste punkt og kraften eller viserne, der udgår derfra, og sætter bevægelser i gang i forhold til andre bevægelser. Jamen det er også, hvad der sker ved din og min oplevelse. Vi fylder os som universets midtpunkt, og vi er vi fylder os som et fast punkt, der opgiver bevægelsen. I forhold til andre bevægelser. Nogle hurtigere, nogle langsommere. Men det er jo ikke et udtryk for selve. Det er så egentlig et princip, som Martinus netop taler om, der er baggrunden for et levende. Det er det, der kalder ekstet. Det første punkt. Jeg. Det er ikke nu. Der har vi vores centrum. Så har vi selve uafhængigt og kraften og måler i energien, der udgår derfra. Og så er der bevægelser i gang. Der har vi ligesom. Og så har vi endelig selve bevægelser i forhold til andre bevægelser, der har vi selve visernes bevægelse i forhold til sig. Så tiden, der er symboliseret i ordet, er altså ikke det så lignende for os. Nemlig det faste punkt, og viserne og skive med sine forskellige betragtninger. Og det med, at der viserne var væk, så viser det på min liv. Det er jo.
Men hvad er evighed? Hvis ikke der eksisterer noget til at markere det, derfor var det levende væsen for at opleve livet, må der være tre principper. Og det tredje princip, det er det, der er bevægelse. Bevægelse i det, har tid, bevægelse i det, har ro, bevægelse i det, har stop eller materie. Og hvad er det? Bevægelse i det, der er i det vise. Derfor var Simon også et udtryk for det, vi kalder tiden. Han kalder den en åndelig ro. Og siger, akkurat som det er nødvendigt for vores livs oplevelse i en fysisk verden, der vi befinder os i såkaldt fysisk rum. Hvad kan vi jo opleve? Det fysiske. Så er det lige så vigtigt for det levende væsen. Som ting er der åndelige væsen, at vi lever i et åndeligt rum, som eksisterer bagved det fysiske. Jamen, hvordan kan man kalde det? Jo, det kan man jo på den måde, at hvis man siger, det er jeg en ung mand, han er 25 år, så vil det egentlig sige, at han er 25 år. Ja, det vil sige, at der er gået 25 år siden han blev født. Og det vil sige, at han rent fysisk, med jord, har rejst 25 gange rundt om solen. Sådan når man der har kunnet måle den astronomiske tid. Ja, det var det nok. Men hvad betyder det mere? Det betyder, at han hver eneste af disse år, der i sig selv er friske, har haft ganske specielle oplevelser og gjort ganske specielle erfaringer, som eksisterer i hans bevidsthed. Som kommelse, som jeg har. Det han oplevede, på den måde, så han følte, at tiden kom ham i møde, fremtiden kom ham i møde, og igennem nuet blev forvandlet til fortid. Hvad er virkelig det, tiden er fortsat? Det er selve livsoplevelsernes bevægelser, livsfunktionerne, der gør man ikke noget på den måde. Det giver sig til senere i forbindelse med den. Disse funktioner, disse bevægelser, disse primære bevægelser eller urbevægelser, som det levende væsen selv skal have, og som udgår fra det levende væsen og vender tilbage til det levende væsen. Stambevægelser, urbevægelser, som differentieres ud i bevægelser i rummet, og i bevægelser i stoffet, og i bevægelser i tiden, og i bevægelser i bevægelsen. Det er det, der får til at føle, at tiden går. Men i virkeligheden er tiden ikke noget, der eksisterer i sig selv. Både rummet og tiden er noget, de levende væsener i deres vestlige virkning med universet, bevægelse er noget skabt. Det vi kalder tid er en form for bevægelse. Det vi kalder ro er en også en form for bevægelse. Og det er altså en skabt. Men bag alle skabte ting eksisterer skaber. Eksisterer. Med sin skaber og oplevelses evne. To evige enkeltids og omdimensionelle principper, som det levende væsen er. Det vil altså sige, i denne overbevidsthed, som disse to øverste dele af symbolet er udtrykt for, der ser vi den enkeltids og omdimensionelle del af det levende væsen, som ikke opdeles af, for det er selve oplevelsen. Det er jeg med sin skabe evne og oplevelses evne. Det er det, der skal, for det er det, der opdeler. Og det er fundamentet. Der er for
bevægelsernes verden, tiden, rummet, materien, der er jo også bevægelse. Ved I fra den fysiske videnskab, at klimaet er det fasteste stof, vi kan tænke os, så står det, er mikrobevægelser. Bevægelserne er lige mikrobevægelser. Se, en diamant består af partikler og atomer. Det er et univers. På samme måde som det, vi kalder vores univers, set i et større perspektiv, på den sags udsynet også ved en tilbage. De samme principper eksisterer i den store og i det vægelsesrum. Partikler og tomrum. Jamen, hvad er det tomrummet? Det er ikke tomt. Fordi det er der er stråler og bølger, energier og kræfter. Vi tror også, at denne fysiske organisme, der det er i hovedet på, altså denne organisme, at det er noget begrænset. Det er det. Det rummer uendeligheden. Den er lige univers, hvor millioner af levende væsener lever, rører sig her og har deres opdelelse af den. På samme måde som du og jeg befinder os i en levende organisme, som vi kalder jorden. Der også er et levende væsen med sin livsoplevelse, med sin åndelige ro. Og på samme måde, som jordens fysiske organisme, der er en fysisk ro for alle den organer og celler og videre, hvor er vi faktisk er som hjerneceller, der er lagt. På samme måde har det levende væsen med jorden også i åndelige ro. Nemlig sin bevidsthed. Og det er i dette væsens bevidsthed, du og jeg befinder os. På samme måde som i øjeblikket som fysiske væsener også befinder os som celler i den fysiske organisme. Men hvad når vi dør? Når vi dør, ophører vi med at være fysiske celler i jordens fysiske organisme. Men vi ophører ikke med at befinde os i forhold til denne makrovæsen, for der befinder vi os i jordklodens åndelige væver, som er dens åndelige rum, og det er åndelige verdener for os. På samme måde gælder det. For adskillige celler, molekyler, atomer, elektroner, i din og min krop, der sker jo en masse forandringer, der sker jo en fornyelse af vores fysiske organisme igennem et liv. Det er bare igennem et år, sker det jo en kolossalsmål. Der er ingen af os, der er den samme i dag, som vi var i fjor, eller som vi var på 7 år siden, eller da vi var i ungdommen, eller i barndommen, eller et voksen i mors liv. Tænk, hvilke bevægelser i organismen, i materien, og i vores bevidsthed, der er på sted. Men det er baseret på kredsløb, inden i kredsløb. Det er baseret på, at disse celler og alt det, der til synlædende forsvinder, ja, de dør, men disse væsener går ind i de åndelige verdener, som er vores åndelige væsener, som befinder sig i et sådan kraftfelt omkring vores fysiske krop. Og hvis de fortsat passer til os, så inkarnerer de igen i vores organisme. Hvis de ikke mere passer til os, så tiltrækker de til en anden makrovæsen, det vil sige, at en menneske, som på denne makrovæsen. Og på samme måde tiltrækkes vi til jorden, så længe vi passer ind i deres udvikling, og så længe det kan udvikle til. Men det vil altså sige, at vi der har en åndelig jord, der også er et tidsjord, på jordkloden. Når man lige nu siger, at om vi ser her 3.000 år, og vi siger, at det er en vis måde, og siger, at det skal nok høre det, men vi er inden for cirka så vil der på jorden være opstået, han kalder rigtig menneskeligt. Og længe inden da vil der være jorden forenede stærker, og der vil være en fordeling af goderne mellem menneskene og forholdene ved, når vi har overstået det uværkelige gode. Det de kalder jorden. Så vil vi være i stand til at forandre verden til det rigtige. Men det samarbejde med jorden, og det er i samarbejde med endnu større kosmiske kræfter, det er ved at tro, at de på sin måde tager for.
Men hvad det er bag det erkendt, der ligger det levende væsen, hvor i vi lever, rører og er til, nemlig den evige Gud. Så det er en gang vanskelig, det er udskabt mæssigt. Men som jeg selv ved det levende univers, det levende væsen, som er det Gud, og hvis dit principper gentager sig, i endelig mange variationer, de levende væsen og Gudes sønner, og det vil sige væsen og Gud. For de samme principper eksisterer, og derfor er vi også levende, evige væsener, som ikke kan dø, fordi de ved, hvad de er, og ikke hvad de har. Men det er på grund af den evige, det er ikke på grund af, at de er isoleret væsen. Så er noget, man skal sige, ja. Det skal man sige, at den fysiske krop dør. Og jeg er ikke for det. Og jeg så senere skal inkarnere i en ny fysisk organisme. Måske en lille anden dag. I visse tilfælde på en lille anden klode, men for de fleste af os, der vil det være naturligt, fordi det er en god udvikling, at vi ser kræft i den jord. Det er fordi, vi har opgave her, og det er fordi, vi har noget der. Men, ja, det vil jeg jo sige, at nu er jeg jo på, og jeg har det her, det arbejde, det ser sådan og sådan ud. Men når jeg mødte den gang, så mødte jeg måske i Rusland. Og så lavede jeg måske så var i Barmovitsjen og i den retning. Og til en anden lille studie, jeg gør i dag. Jamen, der er bare nogle ting, så jeg var så imellem vores møgeopgør i Barmovitsjen, og vi er lige her i Danmark, og vi arbejder i Delhi, og det jeg kommer til, er bare fordi, hvor udfordrer og udfører i næsten. Er der nogen på det? Ja, det er. Og det er, at du spiser netop ved overbevidstheden. Og ved, hvordan disse seks grundlæggende bliver instinkt. Du kan se, at det røde krop, tyngden af eksplosionsenergi ved den orange krop, følelsen ved den gule, intelligensen ved den grønne, intuitionen ved den blå, hukommelsen ved den ene blå. Det er symboler, der betyder, at der er instinktet af røg eller følelsen af gul. Men det er altså ved hjælp af solstempers farver, symboler på disse seks grundenergier. Og så Martinus taler om, at hver energi omkring os i universet, hver energi i os, er baseret på. Men i vores egen opbygning som et evigt levende væsen, er det sådan, at disse grundenergier har forbindelse med legemer, et instinkt lægeme, et tyngde lægeme, et følelse, intelligens, intuition og hukommelses lægeme. Dette er vores fysiske tyngde lægeme, som i øjeblikket er det oplever vi helst. Men når den fysiske lægeme bygger os op, ja, så betyder det, at denne projektion, for det er på den centrum for lægelse, en projektion er vores evige jeg, der ikke er fysisk overhovedet. At denne projektion, den forsvinder i forbindelse med den fysiske overhovedet. Men blevet er videre, den forsvinder. Vi vil overhovedet ikke opgives, hvis ikke blevet er stille. Det er faktisk forstændigt, hvad alle bevægelser. Den ene bevægelse kan godt være en anden bevægelse. Men ud fra hjertet eller stilheden kan visse bevægelser opleves i forhold til andre bevægelser, og det er altid sådan. Men hvad med den fysiske organisme har vi alle disse lægemer, også et, kan vi kalde det, psykisk tyngde lægemer, som bærer vores bevidsthed den første tid efter det. Hvordan er det så opleves i tidligere? Der er jo ikke noget sidst opleves. Men den foregår på en anden måde end på det fysiske plan. For på det fysiske plan, der er vi i den grad afhængig af den fysiske sanser, og når vi bliver her nogle fysiske sanser, selvom vi stadig har lægemer, så har vi jo ikke det, vi kalder sin sanser. Vi oplever også disse bevægelser. Men der kan vi for eksempel gå tilbage i tiden og opleve fortiden. Det er her som grund,
normalt længe bevidstheden bæres af den organisme, der fleste tilfælde kun bærer den kort tid. Men en følelse, intelligens, intuition, hukommelses lægge, igennem hvilket de oplever i de øjne. Fordi alle disse lægemer er rodfæstet i overbevidstheden og specielt i det område, som man synes kalder det levende væsens skæbne element. Men, hvad han kalder spiralsæt for, eller permanent intervention, for det levende væsens evige evne til at skabe både åndelige lægemer og fysiske. Bagdags ligner jeg med sit ubegær, med sin skærpe evne, med sit opbyggelsesvind. Nu vel, lad os tage tilbage til det, man snakkede om, og nogen kunne gå til. Det skal jeg jo tage. Jeg vil opleve mig selv i den første tid efter døden, som er overfører. Det vil sige, at min værnebevidsthed baseret på tanker og vaner og følelser, som denne persona betyder maske. Denne maske de bærer, det der bør blive inkarneret i fysisk verden. Men jeg får jo, så vil jeg som hver anden med, hjælp, når jeg har forladt min form. Den åndelige verden, som altså egentlig er i vores væsenes åndelige dag, vi der kommer ind i. Ja, der er, hvad man tænker kalder en variation af rigtig menneskeud. Det vil sige en åndelig realitet, at det der er en gang i fremtiden, der er baseret på, hvad du og jeg er med til at skabe, skal blive en fysisk realitet her på jorden. En rigtig menneske. Men det findes også en anden variation eller en åndelig begyndelse til det, der senere også kan blive fysisk virkelig realiseret af de fysiske mennesker ved guddommens og de guddommelige hjælp for os. I hus og for hjælp. Så, jeg er så vel, som du et andet menneske, kommer igennem i åndelige verden, og det oplever i forhold til, som vores følelses, intelligens, intuition, hukommelsesdagen er udviklet, så får man det overblik over livs lov og principper, som det egentlig var afskåret fra i almindelighed. De gode gamle eventyr er i de allerfleste tilfælde en glemrende symbolik. De virkelige eventyr går til op, de havde jo også vores andre, havde vejen intuition. Og det vil sige en evne til at komme i forbindelse med selve grundideerne for livet og kunne lide det et symbolisk udtryk. Jeg skal her lave et enkelt eksempel på et gammelt eventyr, nemlig Tornerose. Hvem er Tornerose egentlig? Det er dejligt for mig. I den lineære eventyr fortælles der om, hvordan den vil underdrejde de ulogiske bukke, og kongen og dronningen inviterede alle fjerne til at komme og give gaver i kvælden. Så det symboliserer egentlig menneskets udvikling frem til, ja, sådan til, ja, egentlig frem til en samt for vores. Og det er den stikker spil på mor. Jamen, det er kæmpe fint. Det var jeg ikke kæmpe. Alle de andre, de kom med deres gaver. Efterhånden, som Tornerose voksede op,
var konservativ. Det vil sige, den blev til at begynde med nærmest i skade for. Og så var det så udlandet. Og det andre søvn og denne hæk, der voksede op og adskilte troen på en roses verden fra den egentlige store verden for lykkelig. Jamen hele vores verden, hvor vi alle sammen sover på en roses søvn, det er netop en sådan adskilt verden, tredimensionel verden, hvor man anerkender en tredimensionel logik og opfattelse af livet og ikke noget som helst andet. Men kosmisk set er vi netop sovende væster. Vi sover på en rose søvn. Og den lille periode er godt af det. For den periode, hvor verden endnu mere materialistisk og lukket den inde, netop i den lille tredimensionelle materialistisk betonede verden, hvor man så der ikke eksisterer alle mere lille. Men det eventyr i den blå, og det fortæller om prinsen som kommer. Om prinsen som kommer igennem journalen, som kommer ind, og som hører prinsessen, hvor det hele kommer i gang igen. Jamen, hvad er denne prins? Denne prins er noget, jeg ser. Alle gange er indtyr og tænder om noget, der foregår, jeg ser, som drømmer, som ved, hvor det er. Og denne prins er akkurat det samme, som i religionen, i kristendommen, er talt om som Kristus, som brudgommen. Brudgommen, der kommer til bruden, som er sjælen. Men hvad er det en symbol på? For når man så kristendommen som symboler på åndelige kræft, så gælder det det samme som det. Jamen, brudgommen er der, hvor modsat. At tornerose er den ordinære form. Det samme som Eva er en god udvikling. Men Eva symboliserer ikke bare kvinde, det symboliserer såvel mand som kvinde en god udvikling. Evas fødsel, det var netop en spaltning, en speciel maskulin og speciel udvikling i væsner, men de lagde to Eva væsner. Nu lever vi i en verden, hvor Evas følelse er ved at finde. Jeg skal komme nærmere ind på alt dette i det forhold, jeg skal komme i en måned, hvor jeg kommer ind på hele den række af problemer, som forbindes med seksualiteten og seksualitetens krise og understreger, at kosmisk set ligger bag det. Men bare den lille begyndelse nu, at faktisk, der kommer til Asuka, Kristus, der kommer som brudgommen til sjælen ved bruden. Det er noget, der sker i kvindevæsenet. Hvor? For kvindens vedkommende den maskuline fod. For mandens vedkommende den feminine fod. Det er udlæggelse. Og det vil sige en udvidelse af bevidstheden, som nedbryder sjælen, den lille afgrænsning, og virkelig forbinder vor verden med en lille syn, så man forstår, at de love, der eksisterer i, det er bare de love, vi kender i musik. Det er politiske love. Men det er kosmiske love, og det er disse kosmiske love, og det er just i sin verdensbillede, hjælper mennesket til at lære at forstå. Og at disse kosmiske love ligger bag vores tilværelse, og at vores tilværelse nu er en gradvis evne til at lære disse kosmiske love at kende, og lære at forstå, at vi er enige væsen, at vi kan ikke dø, og at vi lige for lige på denne klode, måske er det bra. Gennem erfaringer, som vi oplever gennem tiden og rummet og bevægelserne i stoffet og bevægelserne i kvindelighed, så når vi efterhånden frem til, at vores bevidstheds vibrationer vibrerer på bølgelængden. Med selve jordklodede bevidstheds vibrationer, den jordklodede væsen, som nu, i sin tid. Og det betyder, at de der år, der den tid, der er cirka 3.000 år for os, det er kun et øjeblik på jordklodede væsen.
institutionen bag tids- og rumsdimensioner. Og opleve, at det kan vi, fordi vi er rodfæstet i selve evigheden igennem vores jeg, som jeg vil i. Så jeg tror at lige igen det her med vores person og vores nuværende person. Ja, jeg dør. Jeg kommer igen i disse verdener. Men det vil jeg opleve, det kan jeg jo være, at det sidste jordlige perspektiv, vi kommer i baggrunden, og jeg oplever, som er altså muligt, så det er ikke muligt for mig at opleve i disse verdener i forhold til de væsener, jeg møder, det er både væsener, jeg kender, men også væsener, der er hjemmehørende i jordlige verdener. Det gør vi alle. Derved kan det sidste lige noget, der bliver i baggrunden, perspektivisk. Jeg får så mange oplevelser, men kun i forhold til, at jeg har udviklet evner og talenter, det er det fysiske. Jeg kommer igennem særligt i strid, hvor min hukommelse forstærkes, og det vil sige, at det liv, hvor jeg har været før, det kommer pludselig tilbage igen. Men forbundet med, hvad jeg var i det liv før, kan vi gå. Og hvad jeg var i det liv tidligere igen og lige igen, hvor mange til det, jeg ikke bliver afhængig af forskellige faktorer. Det kommer vi an til. Og forstå, at det vi er i øjeblikket, er bare en speciel spaltning i noget, der er langt, langt mere. Både du og jeg kan for eksempel have evner og talenter, som ikke har fået lov og overbevidsthed at stråle med ind på dagsbevidsthed i den fysiske verden. Hvorfor? Fordi vi måske har fået lidt skæv udvikling. Er blevet alt for dygtige på et område, og for lidt dygtige på et andet område. Nu nævnte jeg jo netop i begyndelsen i foredrag, det er Tizian. Tizian, som var en genial kunstner, en genial lærer, en af verdenskunstens virkelig store. Men hvis nok var en privilegeret faktisk person, der omgås i sin verden. Jamen, det er ikke nok at være en genial kunstner, for jeg er et område for kostens bevidsthed, som vi er altid. Han skal blive en genial livskunstner, som kan gøre selve sit liv i den fysiske verden med hele sin udstråling til et genialt kunstværk til gavn og glæde og inspiration for omgivelserne. Det vil sige, at det er helt særligt et kommende liv, hvor det går lov til at opleve en tilværelse, hvor han ikke får sine genialt kunstværkere med. Det betyder ikke, at han ikke har det, fordi han ikke har sin altså overbevidsthed. Og det eksisterer det stadigvæk. Men så skal han gøre andre erfaringer, hvor han måske gennem livets vanskeligheder får udviklet sin næstbjergelighedsevne, sin moral, sin etik og andre evner og talenter også inden for andre områder. Og når han så senere har udviklet dem, vil det også for alt, hvad vi udvikler, det er også det, der er det rødmæssigt, i overbevægtet, det sker i det væk. Så vil det sige, at han i en kommende tilværelse har mulighed for at forbinde disse geniale evner med nogle af de evner, han har udlægget i senere inkarnationer, der han ikke var en tidsjær. Og det vil sige, at han der kommer til at vokse i menneskelighed, i livskunst, som et væsen, der kan gøre selve sit liv i denne fysiske verden, det er strålende kunst. Og det er det, der er meningen. Og det er det, et væsen, som Kristus var, må det på. Og Kristi genkomst, det er ikke, at han kommer i skyerne. Men det er, at Kristus bevidstheden kommer tilbage til jorden, på den måde, at den efterhånden udvikles i flere og flere menneskers bevidsthed. Så det er det samme. På den måde er det levende væsens udfølgelige. Et evigt princip, som ligger bag det væsentlige levende væsens forvandling. Se, selvom jeg eller du i kommende inkarnationer ikke kan huske, hvad det er, hvad nu er det, jeg er nu, så
der er den spændning, du spinder. Der er ikke noget, der mener at være i fysiske materie, der du spinder. Det er tilbændeligt i åndelige materie, det eksisterer jo vores hukommelse. Og det vil sige, at vi stadigvæk har adgang også til de specielle bevidsthedslag, hvor vi var det, som du er nu, og det, som jeg er nu. Men vi er begge to, både du og jeg, meget mere end det, vi gør, vi er i stand til. Det, der ligger bag den forvandling, det viser man ikke på den gode lære, som han kalder det levende væsens evighedslæg. Det vil sige, det var ikke en princip. Vis os på en anden måde, end vi borger skaberne og opvindelserne, jeg ved, og urbegæret, der udstråler og klok, og mor, moderen af en, som har alle de seks grundlæggende, ikke sat det ved at være enhedsens kristne med det i seks forskellige effekter. Det er et princip, der eksisterer bag det hver eneste. Et evighedslægem. Det vil sige et trinitet princip. En skaber med sin skaber og oplevelses evne, der udfolder det skabte, og derved har en evig fornyet livsfrihed. På kontrastprincippet og perspektivprincippet og andre enige kosmiske principper finder ikke uden hvilket livsfrihedelsen var umuligt. For det er ved hjælp af disse principper, at det som er uendeligheden og evigheden kan opleves. Og det forbinder sig med den måde, vi oplever livet på i øjeblikket, på den måde, Martinus har vist det. Det levende væsens skæbne på den niveau. Det kan altså også sådan til at være det i en nu. Der ser vi jer i det, der sker foran det første på. Igennem hvilket hver eneste af os er ét med enigheden, ét med guddommen, ét med det levende univers. Er en del af det universelt organiske, som vi ikke kan adskilles fra, og som vi ikke kan adskilles fra. I kraft af Guddommens evige liv har os, du og jeg, evige liv. Men Martinus understreger, at det betyder ikke, at vi forsvinder, som råber i havet, uden nogen oplevelse af det, vi kalder det. Færdig modsætning, i kraft af skændige elementer, det talentjer, vil der egentlig være en form for individualitets oplevelse, du og jeg oplevelse, jeg og det oplevelse. Men hvad er der egentlig bagved du eller det oplevelse? Det oplevelse, som er forhånden, som vi udlægges, forfærdeligt til du oplevelse. Der ligger det. At der kosmisk set egentlig kun er to levende væsener til livet. Nemlig guddommen på i det leve og høre på jer. Og så er det selv. Når jeg væsker jer med jer, så væsker jeg jer med guddommen. Når I væsker jer med jeres medmennesker, så væsker jeg jer med guddommen. For guddommen er det hele. Og alle er i guddommens organer, men hver eneste af guddommens organer har sin egen bevidsthedsoplevelse og hjerteoplevelse. Det ligger, som vi ser her, det første punkt. Jeg, det evige, og den højeste ild og ubegærede og skærende evne, som udstråler den fra. Alt er rodfæstet i det. Som vi ser med disse tilfælde. Og det, vi ser her, det er en lille del af det evighedslæge, som vi så på det forrige symbol. Og her optræder det netop som stambevægelser. Urbevægelser. Ur betyder ikke, at det er forbindelse med ord ved klokken, men det er, at vi taler om urtid. Det var altså sige, primære bevægelser, bag der er andre bevægelser. De er nødt til at improvisere med den vigtige liv.
del af det samme som livets skæbne, livets skæbne dannelse. Det at det levende væsen kommer til at høste, som det er så. De ser det ikke, hvordan de er der inden for sådan et område, som symboliserer, hvor du vil være liv. Hvordan de udgår fra det levende væsen og vender tilbage. Men der er også en af de, som vi måske har udsendt lidt tidligere, der vender tilbage i det. Eller to biler, tre biler tilbage i fortiden. Og på samme måde så vi også noget i denne liv, som vi måske kommer til at høste det i denne liv, næste liv. På den måde er der også en personlighed forbindelse med det levende væsen, vi er. I forbindelse med den ene person eller maske i en, og den anden person eller maske i en anden. Selve, hvor evig jeg, med sin skæbne element og evner og talenter med det. Vi har også set det i et mindre perspektiv, som er almindeligt i dag. Som om det var i dag, det var i går og i går, og så tidligere dag, og i morgen og i overmorgen, og kommende dag, og nætterne imellem. Og det har man brugt i vores. Der kan vi udmærket se og ved, at vi så noget i dag, som også kommer tilbage som virkning, som lyst i dag. Men hvor mange gange har vi ikke oplevet, at vi har skabt et årsag i dag, som først i virkning i morgen, eller fik den i overmorgen, eller kommende dag. Eller oplevet en virkning af noget, som vi har skabt årsag til i går, når i forgår til der tidligere dag. Jamen det samme princip eksisterer med endnu større perspektiv. Og det er altså det, der er de kosmiske dage og nætter, eller de fysiske inkarnationer med intervallerne imellem. Og hvordan oplever vi det? Ja, det oplever vi med, som det er tiden kommer. Det vi kalder fremtiden kommer og møde. Og i nutiden forvandles og fælles i fortiden. Men det bliver særligt højere fortiden, den forsvinder vi. Den forsvinder som oplevelse. Men den forsvinder ikke, for den eksisterer som minder, og som hukommelse, og som evner og talenter, der udvikles på basis af erfaring. Så fortiden er ikke forsvundet. Men i virkeligheden er det ikke tiden, der kommer, og tiden, der går. Men det er selve livsfunktion og livsudfoldelse af disse skæbne bølger. Den frigiver urenergi, de udsætter os og vender tilbage til os, og så skaber en række af oplevelser, og på grund af denne oplevelses række, der føler vi, at tiden kommer og tiden går. Og er bange for, at der kommer et tidspunkt, hvor du skulle opleve, om jeg er kommet og jeg er gået. Men det behøver vi ikke at være bange for. For tiden er ikke noget, der eksisterer i sig selv, og som kommer. Men tiden er en funktion, skabt i forbindelse med alle de andre former for bevægelse, som hjertet, som stilheden, både er i stand til at skabe og i stand til at opleve. Og så er vi til sidst vendt tilbage, og vi gik udgangspunkt. Og det var jo netop det, jeg talte om. Shakespeare talte om, at han ikke var skuespiller. Martinus har netop i visse analyser af livsbog været inde på det ikke med, at vi alle sammen i denne liv er skuespiller. Så næste bliver jo andre skuespiller på den næste, som vi siger det. Og det er den næste, der fremtrædede på scenen i mange forskellige variationer af livet. Hvis vi siger, at det er en symbol på et værk med lyse scene, med tænkte mørke tilspor, og hvor med valg scenen, som ikke er synligt, hver mere farlige, så er det symbolet på livet. Selv den fysiske tilværelse, hvor du og jeg eksisterer som skuespiller, som personer, der er som betyder maske. Den maske i øjeblik, og hvor de næste bliver der med andre skuespillere med andre masker. Men, du og jeg
udlægge det egentlige dyr. Udlægge den side af vores bevidsthed, der tænker over det, der sker. Altså er det en bevidst tænkende, også bevidst følende tilskuer til det, der foregår på scenen, og bevidst tænker over, hvordan det eventuelt kunne være anderledes i vores vækste virkende omgivelserne, både med de andre levende væsener og med naturen, som hele scenen symboliserer. En skøn natur. Ja, det betyder altså, at skuespilleren får færdigt, for det symboliserer den åndelige verden, der er færdigt, hvor blandt andet alle disse scenehjælpere, der også findes i et rigtigt teater, befinder sig. Og det er her sige, lille skuespil, skyldig kompromisiet. Der er mange forskellige hjælpere, uden hvilket livet på scenen overhovedet ikke kunne gå. Men jeg synes, det er vores næste. Så kan vi opgive det, at vores næste kunstens fortid som fremtid, uden at tænke over. For vi kan jo netop møde mennesker, som vi måske har en vis relation imod. Blandt andet fordi denne næste måske repræsenterer visse egenskaber for vores talent og karaktertræk, som vi har overgået. Det er simpelthen et symbol på vores fortid. Så kan vi møde andre mennesker, som i den grad vil undgå at se op til, når vi vil ønske, at de kunne være i livet. Nu tænker jeg ikke her på almindelige snakker. Men jeg tænker på mennesker, som har egenskaber, som de virkelig også kunne ønske at have. Disse mennesker er symbolet på vores fremtid. Og det betyder noget for tekstbrugeren at opleve. Tilskueren, som jo er forbundet med skuespilleren, fordi det er virkelig et samme væsen, og det er samme væsen, som det siger. Ekstens skaber overbevidstheden, hvad er det, det er? Hvorfor energierne ikke udgår, og hvorfor energierne fra den del af, som er tilskueren og tænker over tingene, vender tilbage. Og der ser vi talentgjernen for afgivelsen af den værste. Og så lidt gerne på modtaget af energi, den feminine bog, vi har den videre. Og vi ser disse talenter gerne i skæbte element. Hvor netop energien herfra, længselet, ønsket, vi gælder, efter at det var det, som udvikles, det udvikler det efter lidt nye evner og talenter. Og lige for lige, der udvikles disse evner og talenter i overbevidstheden mere og mere. Selvom skuespilleren trækker sig tilbage og oplever de åndelige værk og kommer frem til en ny maske. Det vil altså sige, at der er et langt større perspektiv og ikke så frisk et perspektiv bag en lille skuespiller, som Shakespeare taler om. Det kan man ikke begrænse Shakespeare, for selvom han var en stor digter, så vil det altså sige, at han ikke havde et evne til at have overblik på det område. Ligesom Titian heller ikke havde et evne til at have overblik over det nuværende moment. Men både Shakespeare og Titian forandrer sig igennem kommende inkarnationer, og det de har udviklet som Shakespeare, og det de har udviklet som Titian, og det du og jeg har udviklet i tidligere inkarnationer, det forsvinder ikke. Og det skal efterhånden virkelig samles og udfordres som en enhed af evner og talenter, som et helt orkester. Men det særligt gør, den næste virkning ved vores næste, og faktisk også selv det foregår for os ubevidst, med skyldsrådene og det er en god tidspunkt. Ja, det ligger i en stor trækant, som vi siger her, og rigtig helt. At disse væsener er jo faktisk redskaber eller organer på den udgang, hvor vi i vores rødsel. Og med hvem den egentlige vækstvirkning foregår. Og lad mig slutte med at vise den symbol af Martinus, den egentlige kosmiske organiske forbindelse mellem Gud og Gud. I kraft af hvem du og jeg og alle andre levende væsener er udødelige og evige væsener. Fordi de er en del af den evige udødelige udødelige.
samme principper som er guddommen, er også værd for os. Det har vi symbolet på, at jeg, hvor fysisk og mennesker. Det var også en skuespiller. Og her har vi scenen, hvor vi optræder på. Og der har vi kulisserne, det vil sige naturen med den mineraler og planter og dyr. Og de andre personer, som er de andre jordiske mennesker. Jeg tror, at vi også, som ved med dyrene, forstår, at de er levende væsener, som kræver en anden behandling end den lille, der kigger. Så smart er det, at vi også oplever med planterne også, og man er så smart på vej, men det kommer ingen mere til at forstå, at vi er en rart, når vi skal have mere for os et liv. For der er liv, hvor vi vidste alle, guddommen er alles bedste, er vækkerne. Igen de levende væsener, som lever, røres og er til i den evige guddomsform. Hvor den fysiske verden kun er en del af det, og der er en sekundær del, men der er så nødvendig del, i forhold til den primære del, som netop er symboliseret inden for det område her. Så nu er jeg, der også er en del. Og selve vores vækste virkning er en vækste virkning mellem os selv og den levende guddom, hvis jeg er symboliseret i trækanten her, i hvis organisme vi lever, rører os og er til. Og alle de mandlige væsker, ja, det er de væsker, som befinder sig inden for de verdener her, som har dimensioner, og vi ikke er i stand til at opdele med vores fysiske sig. Og derfor kan det være et forhold til at ligne det vil være alle disse væsner, som religionerne kalder engler og ærkeengler og højere væsner og hierarkiet og hvad nu er det, som tegner. Det er guddommens organer og redskaber. Også i skabelsen og forvandlingen af denne klode og livet på denne klode og din og min del. Men ikke sådan, at vi skal være mere robotter. Men netop sådan, at vi så mange, som vi udvikles, har frihed til at vælge. Og har større og større mulighed for at åbne os for inspirationen og impulserne fra selve guddommen igen i de åndelige. Og der underfatter Mathias, at bøben spiller en meget, meget vigtig rolle. Det er, at i vores indre skaber hvorfor der er en åbning, der er gældig i vores bevidsthed, til du som er i himlen og himlen derovre. Koncentrationen på det væs, og bønnen om at få hjælp for kraft og styrke, til at komme over vanskeligheder, til at komme igennem besværlighederne, ikke ved det uden om, men til at lære at man får hjælp til at overleve, og til at hjælpe andre i deres vanskeligheder og besværlighed. Det er en kontakt, som er den største betydning, både for livet nu, og for det, der sker, når vi dør, og vi skal opleve i døgnet i verden, at vi er forbygget for at komme med den kommission. Indtil der kommer et tidspunkt, hvor vi ikke mere behøver at inkarnere i fysisk perspektiv. Fordi vi der er hjemmehøverne i disse verdener, som vi godt vil blive bedre arbejdet for i verden. Det vi siger her, som jeg skal vise til allersidst, det er netop det, at guddommens hjælp også sådan set kan finde sted fra den fysiske verden. Vi ser, hvordan vi er inde i en bølge der. Men hvordan guddommen ligesom rejer sig ind imod os. Måske i kraft, at der er et væsen, der netop kommer og hjælper os i en vanskelig situation. Måske med noget, han siger, eller hun siger noget, det kommer til at gøre. Eller måske bare med sin væremål. Det er udstråling af glæde og livskraft og humør og positiv kraft. Jamen på den måde, hvis det nu er din næste, og du i forhold til din næste er et uddannet redskab, som vi siger her, så vil det sige, at vi har alle sammen, hvis vi har denne bevidste kontakt med guddommen, mulighed for efterhånden at blive et uddannet redskab i forhold
og til vor næste, til at gøre verden lysere og lykkeligere og bedre og rumpere på mange andre måder, mere menneskeligt igennem vores humanitet. Det der spiller den i kontakt med den evige Gud, og det igennem med de åndelige væsener, som de ikke behøver at kende navn. Det er derfor, Martinus ikke taler om ærkeenglen, sådan eller mesteren, dit eller dat, men taler om du, som er i himlen. For med den koncentration kommer vi i kontakt med guddommens jeg og guddommens bevidsthed, og dermed kræfter vores følelængde netop på følelængde med sådan af guddommens redskaber og organer, som kan give os den impuls og den hjælp i øjeblikket samtidig. Jo mere menneske, desto mange menneske på den følelængde. Men disse, så mange vil sige, skønne teorier. Men efterhånden også forsøger at lukke ind i med praksis i livet. Så vil der ske det, at mennesket for en års efterhånden vil opleve, at tjørne det vil forsøge. Og det sker jo lige faktisk om, men det er ikke et eller andet andet væsen med modsat før. Som kosmisk symbol, der betyder det, at vi i kraft, dels af koncentrationen på guddommen, og dels i arbejdet med os selv, både med mand og intellektuelt, begynder at udvikle den modsatte fod i vores bevidsthed. Og det vil sige, begynder at udvide bevidstheden sådan, at vi begynder at forstå principperne og lovene, hvad vi tilhører. Og derfor også at kunne betænke, hvad han er sådan, og hun er sådan, og det gør det. Og samtidig at kunne forstå, at der er ikke en lille død. For der er ingen død. Derfor er der Martinus rådsvar, at det vil være godt, om jeg så også kunne komme frem til, ikke at anvende udtryk for døden, men netop at kalde det i ellers benævnet som døden for den anden. Hvilket vil sige, at vi fødes i den fysiske verden, og ved den såkaldte død, fødes i den fysiske samfund. Indtil der kommer et tidspunkt, hvor vi behersker bevægelserne i tid, bevægelserne i rum og bevægelserne i stof. Fordi vi behersker vores egen bevidstheds bevægelser, som herlighed på bølgelængde på universets grundtog, så behøver vi ikke mere at inkarnere og diskarnere og bruge noget ind på den måde af en fysisk miljø. Så vil vi kunne materialisere en fysisk krop og opløse det igen. Indtil der kommer et tidspunkt, hvor vi engang gør det, når vi har en speciel mission, hvordan vi vil blive udgående til